Det er en 125 kubiks crosser. Kopi af den, der hedder Apollo Orion 27. 4 gear. El starter. Hele målevitten. Kører 80-90 km i timen. 4-taks motor. Og hele svineriet. Så her er batteriet til el starter. Sidder ikke så fedt et sted, men det virker. Udstødningen har vi her. Bremsekaliber både foran og bagved. Rigtig godt kædetræk. Kickstarter også, hvis el-starteren svigter. Gearkassen har vi her. Bremsepedal. Motor. Ikke særlig stor motor, men der er 125 kubik i alligevel. En lille generator. Og karburatoren deroppe. Ja, den har en fed farve, Kawasaki grøn. Den er vild. Nu kommer min bror, han vil så lige vise jer, hvordan man giver sådan en lidt bæver. Han skal lige have hjelm på, selvfølgelig. Det skal sgu ikke vælte med sådan noget her uden hjelm. Benzintang, el-starter og slukknap. Så skal han lige hamre omdrejningerne helt op. Nu først vil han lige fyre omdrejningerne helt op på. Han tager selvfølgelig kickstarteren, da det ser mest mandligt ud. Så nu vil han lige give en fuld omdrejning. En vild plan. Fyr op, mand! Han kommer på fuld hammer her. Anden.